god aften, så fik jeg købt de der to Train Simulator Classic Scenery. Købt den der Mighty Griffin Rail Yard til Berlin, og den anden Hamburg Lübeck. Tænk på lige at kigge, hvad det er for noget, jeg har købt. Jeg skal ikke spille nu, for jeg mangler 20 videoer. Så skal lige åbne. Jeg skal åbne Train Simulator. Så jeg har tømt den her kommelseskort, der er 8 videoer på. Den der er der 11-12 videoer. Jeg skal også lave mapper til det uploader her, så jeg lige går videre med det. Så skal de her to, så er der 2 videoer på det her. Så jeg skal i hvert fald have tømt den der, jeg begynder at uploade, skal jeg tømme det kamera også. Og få de rigtige mapper og sådan noget. Og så skal jeg tømme det her videokamera også. Før det skal jeg så ikke køre mere, for det er så hurtigt, så har jeg 2 timer efter, står jeg med 8 videoer med, nu klokken 5:30. Så nu har jeg fået en masse gode. Der er mange flere, men jeg må vente og må kigge på dem i dag, en eller anden dag, og så putte dem på min ønskelist. Og så når der er tilbud igen, så får jeg en e-mail om det. Men det er så den, jeg har nu. Det er den der Autumn Leaves, den jeg vil køre videre på, den her. Og det er den der, den anden vej fra, nu kan jeg ikke engang huske det, det er så fra Leipzig til Berlin. Så der er alle mulige så er der en lang en der. Så er der Canyon Pass. Kig på den. East Coast Mainline. Så er der Frankfurt High Speed her. Ja, så er der et af den, jeg er inde på dem. Great Western her. Så er der den nye der. Hamburg Hanover, nej, den er ikke ny. Det er Hamburg, Hamburg Lübeck er ny. Så er der så kun Lübeck til Hamburg. Der er kun 37 minutter. Der er et eller andet der. Se hvad det er for noget. Så er der Hidaka. Det er den, jeg kan ikke finde ud af at starte tog. Tog vil ikke starte. Så er der den der. LKB højhastigheds tog. Så er der Mannheim, Karlsruhe, Netcontainers, det der har jeg en save-fil. Så er der Marias Pass, det er så nok der, jeg har købt, så har fået købt en masse mærkelige lokomotiver. Så den der. Godt nok mange. Så har vi Marseille Avignon. Det er så nok TGV 2.
så er der den der Mighty Satin Fright, der er sådan en lang en der. Til Berlin. Der er mange der. Så er der Kiel, Lübeck. Ruhr Sieglein. Så er der også en ny. Simakersen Spar, jeg kan ikke udtale det. 45 minutter. Og 55 minutter. Soldier Summit, hvor kører det igen? Southwestern Mainline, også en ny indtryk. Den er også nu heller ikke på den, så der er så mange nu. Jeg kan ikke have rodet med den. Så er der Tadami Line. Der kører der så den der Tohoku Shikansen High Speed, kan også køre den igen. Der har simpelthen fået nogle point for. Free Room. Det er mit lange godstog. Jeg prøver at kigge på Free Room og andet. Jesper, ved du hvad, jeg skal have, og begynder ikke at køre nu, skal have, og så mændene med, og quit. Så nu klokken 2:06, så skal lige med så bruge noget tid nu til at kopiere hukommelseskortet og få dem opgivet. Så skal også kamerastrøm, den er rød allerede nu.